Grønt i det blå, lige midt i landet, alligevel specielt og lidt sin. Vi er fra Nordsjællands Grundskole og Gymnasie, og vi er interesseret i udnyttelsen af naturens ressourcer, som de gør her på Samsø, og vi har valgt at fokusere på biomasse, som er en vigtig del af fremtiden. Udfordringen med det her projekt med biomasse er selvfølgelig at få samfundet med på det. Men økonomien spiller også en stor rolle, da det absolut ikke er billigt at lave sådan et projekt. Det vi kan lære fra Samsø, det er, at hele befolkningen de bidrager til projektet og tager et stort ansvar for økonomien. En god start for at få resten af Danmark med kunne være at skifte postvæsenets og hjemmeplejens biler ud med elbiler, ligesom her på Samsø. Vores idé til, hvad I kan gøre, det er virkelig at informere folket og fortælle dem om, hvordan det vil komme til at se ud, hvis man ikke ændrer noget. Og fortælle dem, hvor nemt det egentlig er, og hvor få ting det er, man skal ændre for, at det virkelig gør en stor forskel i længden.